7. april i 1982 startede Jackpot på Skanderborgvej. Et værksted, som ligner sig selv fra den gang. Ingen tvivl. Et oplagt emne til den gamle by. Vi spurgte Leif Kjærry om, hvor mange ændringer man har lavet siden starten i 1982. Der er ganske få ændringer. Vi har gået fra 2 lifte til 3 lifte. Det var jo en stor udvidelse hernede, hvor vi lige pludselig kunne have en lift mere med. Ja. Og den lift står vi foran nu her. Og det er den 3. lift, som er kommet ind noget senere. Før der var der et lager her med masser af bolde og møtrikker og beslag. Ja. Men nu har vi fået en ekstra gevinst ved den 3. lift. Men jeg synes, når vi kigger på de her ting, der står her, jamen altså, hvad gider det? Alt det, der er herhenne, det er jo helt vildt. Har det været sådan siden dengang? Ja, stort set har det. Der er selvfølgelig nogle værksteder, der går i stykker og skifter ud, og noget er blevet slidt. Men ellers er det samme. Ja. Stort set det samme. Altså den her er jo kommet efter, at den 3. lift kom ind. Ja. Her var jo lager før. Og nu er der kommet værksted. Ja. Så det har ændret sig med liften fremadrettet. For man kan sige, det vil sige, sådan så et værksted ud i 82. Ja, det gjorde det. Det gjorde det, ja. Ja. Når du skal kigge på, hvad er det mest? Nu sagde du, det var innovativt at få nogle lift. Ja. Men har du andre ting, hvor du vil sige, at du egentlig ikke ønsker innovation? Jeg ved, at du har sådan et apparat herhenne til at skifte dæk, eller er det stadigvæk det samme, du har det gamle? Nej, det er det ikke. De bliver skiftet ud regelmæssigt. De holder ikke mere end 5 år, så er det slut. Så er det slut. De bliver skiftet. Nu kan jeg se den maskine, der står her. Ja, den vi selv brugt ud, så er den relativt ny. Det er den. Men de holder ikke så længe. Den holder ikke så længe? Nej, og det gør vores afbalanceret apparat herhenne. Men det ser gammelt ud. Ja, de nye apparater, de har jo en stor skærm på med noget display og noget ting og sager. Men det her, det fungerer fint. Displayen er for mig at se kun for kundens skyld, at de ser smart ud. Så du holder dig til de gamle systemer? Ja, det er funktionelt og virker hele tiden og går stort set aldrig steder. Men når du nu skal kigge tilbage i tiden på at reparere biler, hvor meget har man egentlig brug for, bortset fra alt det håndværktøj, der er her? Kan man klare sig med det? Det kan man godt. Altså, det meste, det er en god mekaniker, hans viden om, når han hører lyden på en bil, hvad det kan være. Ja. Vi har også tester selvfølgelig, som vi sætter på og tester. Det gør vi jo fra, når nyere biler tester vi med vores autotester. Og der kan vi så læse nogle fejl ud, men det er jo stadigvæk kun ca. 50%, der fortæller. Og er der mange fejl på bilen, så er det svært at få teste om. Der tager vi en fejl ad gangen, og det kan blive en dyr for kunden. Men sådan er det jo. En tester er kun en tester, og har ca. 50%. Men nu, de her ting her, sådan en olieskift, den der står hernede, den ser altså elgammel ud. Ja, det er jo også fordi, at nogle ting ser gamle ud, fordi at vi er så hurtige nede, at vi bruger tingene så meget hver dag, at slitagen er temmelig stor på nogle af tingene. Den er faktisk ikke gammel. Den er også nyere. Men det ligner den samme model, der var i 88, er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Og den her er vi glade for. Vi har også en, der er lidt nyere, men hvad for den her, den har den her flade her, den nye her, den er buet, og så når der ligger noget på, så falder det på gulvet. Her kan vi lægge fra på. Det kan vi godt lide. Så du har sådan nogle praktiske ting, der sådan passer til den gang, at du startede som mekaniker. Ja, netop. Men hvad er så forskellen på en mekaniker i dag, og så dig, der har den gamle uddannelse? Jamen, det kan jeg svært ved at udtale mig om, hvad forskellen er. Altså, vi er jo gode til at se og analysere gamle biler. Vi kan også og ud fra den viden kan vi også analysere de nye biler, for vi har en baggrundsviden, som er kæmpe stor for at kunne takle de nye biler. De nye biler har en anden måde, de går ikke så meget i stykker, de holder meget længere. Altså en udstødning i gamle dage holdt 2 år, i dag holder den stort set evigt. Det gør den. Så udstødninger i dag er vi startede med at sætte udstødninger. Det var som om Jackpot, I reklameret med udstødninger. Ja, vi skåede 4 tons udstødning ad gangen. Og vi solgte rigtig mange tons udstødning. Hvad er det så i dag, der er moderne? Det er dæk? Det er dæk, og det er almindelig service. Det er dæk og fælge og olieskift. Almindelige reparationer. I dag er der kommer rudehejs i alle bilerne. Så er der rudehejs, der går i stykker en gang imellem. Og der er nogle elektriske ting, som går ud, skifter den pære, lapper dækken, afbalancerer. Og vi har også dækhotel, hvor vi kan opbevare folks dæk til en rimelig pris. Men hvis du skulle starte som mekaniker i dag, ville du det? Eller var det sjovere dengang i 88? Nej, ja, altså,
Dengang var det jo sjovt på den måde, at der kunne du koncentrere dig om at kunne sætte udstødninger på og dække på og bremser. I dag, der gør du det hele. Så det er blevet sværere at være mekaniker i dag? Det er blevet bredere mekaniker. Jeg ved ikke, om det er blevet sværere. Det er blevet meget bredere. Hvor i gamle dage, hvor vi fokuserer på at kunne sætte nogle udstødninger på. Hver 12. minut kunne sætte en udstødning på. Det er slut. I dag er der jo kommet partikelfilter, der er kommet katalysator, der er kommet nogle andre ting på, som gør, at de holder meget længere. Men hvad siger du så til fremtidens elbiler? Ja. Ja. Det er jo ikke det, du roder i. Nej, ikke endnu. Vi tror på, at det bliver en hybridbil, der kommer kombineret med el. Ja, så I kan stadigvæk overleve? Der skal stadigvæk nogle bremser på, der skal stadigvæk nogle dækser på. Så vi har jo igennem siden 1982 tilpasset os hele tiden, ja. Og det gør vi også fremadrettet. Så vi ser med spændt på de nye tiltag med en elbil eller en hybridbil. Har I nogensinde haft en elbil herinde? Ja, det har vi. Og det har så været skift dæk eller sådan noget? Ja, vi har lige lappet det dæk på den her gang. Ja. Så det hører også med? Ja, det hører også med. Det hører også med. Ja. Hvad så i sådan en ferietid her? Hvad laver man der? Er det stadigvæk kun dæk? Jamen i ferietiden, det er jo de der mange udlændinge, der kommer. Campingpladser og så videre. Ja. Og det er lidt dæk, og en pære, der er gået, og et enkelt olieskift. Og så igen et rudehejs eller andet, eller rude, der er med. På det arbejde, jeg har haft en del med, hvor vi skifter ruder på grund af tyveri, hvor ruderne bliver smadret. Nå ja, selvfølgelig. Ja. Men de ansatte, de siger ikke, at I skal have skiftet alle de her nostalgiske ting på hylderne. Altså, vi er gået i gang med en lille forbedring. Vi starter inde på kontoret i øjeblikket. Men mange af alle de ting, vi har, er nogle, vi bruger. Altså, ja, og det virker. Ja. Selvom det er fra 88. Ja, at vi kan godt få en ny kasse at komme det i, men det er jo stadig det samme, der vil være i kassen. Så ja. Og vi har så travlt hernede, at vi har jo ikke tid til at rave rundt om. Så I har slet ikke tid til at modernisere? Nej, ikke sådan generelt. Nej. Men fordi, ikke for at være fræk eller noget, ja. men det her værksted burde jo stå nede i den gamle by. Ja, det er jo tæt på, at det nærmer sig den gamle by, fordi at man har lavet 74'er byen dernede. Ja. Ja. Og det er jo så 82. Ja. Så vi er på vej derhen af. Måske kommer det også ned, hvem ved? Måske kommer det i den gamle by. Det kan være, at den her udsendelse gør, at den gamle by måske får lyst til at kigge lidt på jackpot her. Lige præcis, ja. Fordi det er nostalgi, ja, altså som værksted. Bygningen her er fra 1962, en gammel BP-bygning. Okay. Og dem ligger der 100 af i Danmark, tilsvarende bygninger. Så det er en 62-model. Så det er nostalgi? Det er det. 100%. God sommer. Tak. Dejligt at få lov til at vise værkstedet frem i 2016.